Velkommen til BeerStores fra BeerStore BrewHouse og min øh, serie om legendariske og historiske øl. Og i dag skal det simpelthen handle om øllen og valg. Hvis du ikke vil kunne glip af nogle videoer fra Bierstårs, så skal du lige huske at trykke like og subscribe hernede i hjørnet. Så hjælper du kanalen, du får de nyeste video direkte i YouTube-feed og du gør også mig rigtig, rigtig glad. Husk også lige at følge mig på Facebook og Instagram. Nå. Til det vigtige. Det her, det er en af de mest legendariske øl i hele verden. Det er intet mindre end Oval, den belgiske trappistøl. Og øh, den er unik på mange måder, øh, som jeg vil lige komme lidt ind på i den her video her. En af de ting, som nok, som jeg synes er mest unikt ved den øl her, det er, at øh, hvis man kigger sådan lidt i historierne, så den øl her, den minder nok mest om det øl, de IPA'er, som øh, englænderne fik serveret nede i Indien. Når de rent faktisk kom derned, de her India Pale Ales. Øhm, Og den påstand, den vil jeg lige komme lidt tilbage til senere i videoen. Fordi det giver faktisk rigtig god mening, hvad jeg siger der. Men øllen her er også legendarisk af andre årsager. Og det er simpelthen dens øh, fantastiske, unikke smag og også den måde, den ændrer smag på, når den bliver gemt. Og det, der gør den her så unik, øh, det er egentlig ikke så meget humlen øh, og malten osv. Og det er det også. De bruger en rigtig god kvalitet. De bruger Styren Goldings, de bruger Strisselspalt, og så bruger de Helletower humle i den. Ellers så er det mest pæleelmalt, og så er en lille bitte smule karamelmalt i, skulle der være også. Den er tørhumlet, det er en belgisk ælgær, der bliver brugt. Og alt det, det lyder meget, meget standard. Og det er det sådan set også. Men det, der er meget unikt ved den her, og det, der giver den helt unikke smag, det er, at når den bliver tappet, så bliver der selv tilsat bredt, eller bretonomyces, som er en, vild vildgær, som er mere funky, meget mere levende. Den gærer øl længere ned, så det er en tørre øl. Men det, der er så fedt ved, ved bretonomysis eller bret, det er, at, øh, at når den får lov til, at, til at, at lære i lang tid, så ændrer den karakter hele tiden. Og hvad den smager fint, når den kommer på flaske. Der er den modnet lidt nede i Belgien, inden den bliver sendt ud, i, ud til salg. Øhm, men den står først rigtig igennem efter 6-9 måneder. Øhm, men rent faktisk Så forholder det sig sådan Når man ser på den måde Som, uh, som bretonomyces uh, Den bliver ved med at arbejde på Jamen så vil den have sådan nogle uh, Cyklus på omkring 3 måneder Hvor den hele tiden ændrer karakter For det der sker Når, når der ikke er mere sukker tilbage og så, videre, jamen, så begynder den at spise nogle af de Stoffer den selv har lavet Og omdanner dem igen til noget nyt Så den har faktisk sådan en cyklus på tre måneder Hvor den konstant skifter karakter deriblandt. Den har den her lidt, øh, lidt syrlige note. Man kan også fornemme... Man kan fornemme humlen. Øhm, jeg kan sagtens fornemme den her pilsneragtige humle, som vi kender fra, fra, fra tysk lagerøl, fra tysk pilsner. Den er ret tydelig at fornemme i den. Og den er ikke syrlig, den er frisk man kan også sagtens fornemme humlen i smagen man kan også godt fornemme en lille smule sødme den er frisk og let vi er lidt over en pilsner-agtig i den måde den er humlet på den er bitter den er lidt frugtig, den er fyldig, den er lidt, øh, lidt spiced, en lille smule øh, urter eller sådan i. Øhm, sådan fantastisk let at drikke. Lidt tør, ja. Den her den er relativt øh, frisk, der står på, hvornår de er, de er tablet. Øh, og det er den den 14. december 2022. Så den er ikke så gammel. Øhm, havde jeg ventet et halvt års tid, så ville man begynde, så vil humlen være meget mere, meget mere nedtonet, og, billedheden øh, og bitterheden ville blive lidt mere rundt i den, og så ville den få nogle mere, altså, den vil få lidt, øh, hvad er det, også lidt øh, sådan sherry oxidering, men den vil også få lidt smag af, af altså, sådan læder og stald på den gode måde. Øh, Ja, og den modnes bare rigtig, rigtig lækkert. Øhm, ligesom gode stavs, vi gør. Og det her, det er jo en relativt let øl. Nu kan man høre, at regnen kommer. Øh, det er en relativt let øl, men, øh, men, der, men den kan alligevel modnes. Og det er en af de bedste modningsøl, man overhovedet kan købe. Og så koster den jo sådan set ikke ret meget. Man kan finde den fra omkring 30 kroner af, øh, hvis man er heldig. Og så op... Ja, kan faktisk ikke huske, hvad jeg gav for den. Jeg mener, måske det var omkring 40. Jeg er ikke sikker. Men den modnes bare med, virkelig med ynde. Altså her kan man godt bruge det udtryk, uden at det bliver plat. Øhm, og det skal man virkelig unde sig selv. Hvis man ikke har smagt den før, og man gerne vil smage den, så køb en 3-4 stykker af dem, og så drik den hver halvår. Først drik den frisk, og så drik en hver halvår, for lige at fornemme den her udvikling her, som den her går igennem den bliver ved med at overraske, den bliver ved med at være fantastisk. Så det skal man altså gøre. Øhm, og det er bare en dejlig øl. Normalt i de her videoer her, så plejer jeg at sammenligne det med moderne øl. Øhm, men der, der findes, jeg findes ikke rigtig noget sidestykke til den her. Man kan sige, at det her det er jo den originale pale ale, øh, fra USA. Så den er jo legendarisk i sig selv. Øhm, men den kan, ikke, den kan, ikke, sammenlignes. Vi kan heller ikke sammenligne uh, sådan West Coast eller en normal IPA. Det, det, kan simpelthen ikke sammenlignes. En triple, den er meget høj i alkoholprocent. Det er også en anden type øl. Ja, den kan heller ikke rigtig sammenlignes. Den er så unik. Så, den er sig selv. Bryggeriet blev oprettet i 1931. På øh, Abbe i Nostradam. Og øh, der er en lidt sjov historie med, med det. Hvis man kan se på øllen her, så er der en fisk med en ring. Og det er der en historie omkring. Øh, og det har noget at gøre med, hvorfor bryggeriet ligger der, hvor det gør, eller selv på klosteret. Det var Matilda Toscana, som var en eller anden øh, prinsesseagtig ting, eller en adelig fra Italien, var i det her område her. Hun tabte sin øh, hviltesring, da hun skulle drikke af en kilde. Og øh, det var hun selvfølgelig rigtig, rigtig ked af. Så øh, hun bad til alle mulige guder, øh, eller hvad det nu var, hun troede på, for at få sin ring tilbage. Og så kommer der en op og afleverer til hende. Og hun blev selvfølgelig så glad, og takkede guderne. Øh, og Arena Skær, ja, hun følte, hun skyldte Gud noget, så hun byggede simpelthen et kloster lige der. Og det er så det, som... Øh, som de her trappistmunke, de, de bor i nu, og, og brygger den her øl her. Og øhm, ja, hvorfor jeg sagde i starten, at det her, det er nok det tætteste, vi kommer på en original IPA, det er simpelthen, at man ved fra de analyser, man har lavet af, tynder osv., når de blev sejlet, når den engelske IPA blev sejlet til Indien, så var der humle i tønderne. Men de var ikke super gode til at rense de her tønder og så videre, så der var også bredt i tønderne. Så de fik simpelthen lov til at ligge i den rejse der at modne, både på fad, men selvfølgelig også med, med bredt. Og det vil få en masse af de samme noter frem, som den han får frem, når den ældes. Så i virkeligheden, så er det her en belgisk pæleæl. Men ser vi historisk på det, øh, så vil det være den måde, de også brugte IPR'erne på. Øh, og den her bredt her, den vil simpelthen gøre, at det de smagte ned i Indien, det vil nok minde mere om det her, end det vil minde om noget af det her moderne, vi har i dag. Så, og det er noget af det, der gør det mest unik for mig, det er den der historie. Og det, det, er, jo, det, er, jo til, det er jo tilbageblik til, altså at jeg kigger tilbage i historien, øh, mens man sidder og nyder en øl. Og det synes jeg er fantastisk. Og så smager den bare godt. Den har den der dejlige frugtige note, øh, som skær sagtens øh, kan give, uden at have en masse fenoler i. Og det synes jeg er så lækkert. Det er bare en verdensklasse øl. Hvis du lige kigger med i slutningen af videoen, så kommer to videoer heroppe, som YouTube synes, du skal se. Og øh, du må selvfølgelig meget gerne følge mig her på, øh, på YouTube-kanalen, og lige trykke like og subscribe hernede i hjørnet. Og har du nogle spørgsmål, så kan du enten gøre det via Instagram eller Facebook, eller nede i kommentarfeltet hernede, så skriv til mig dernede. Det vil jeg blive rigtig glad for. Øhm, specielt at høre dine erfaringer med, hvordan den her den ældes. Det vil jeg meget gerne høre. Og ellers så er det bare at have ja, glædelig jule